Hejsa og velkommen til den her video. I den her video skal I se Peder og Bo respondere alene på et opkald omkring bankrøveri, hvor der potentielt kan være 8 bankrøvere. Peder er højtsidende politibetjent, imens Bo faktisk kun er elev. I tænker sikkert, hvordan er det muligt at lave bankrøveri med kun 2 betjente på serveren, og det skyldes, at cirka en time forinden var vi rigtig mange betjente på arbejde, der gjorde, at de kunne starte deres mission, og nu står til at kunne røve banken. Hvordan klarer Peder og Bo den her opgave imod så mange bankrøvere? Jeg kan i hvert fald røbe, at de gør det på deres helt egen unikke måde. I håber, I vil nyde at se videoen. Papirarbejde. Vi har travlt, så Søren, du ringer Ej, ikke fundet de der øjenbryn endnu. Jeg håber, at Nixon. du kommer tilbage. Nå. Ellers så kalder jeg på. Vi skal til bankrøveri, vi ses! Ja, I skal hente mig. I skal hente mig igen. Ja, det lover vi! ja. Overhovedet ikke. Sådan skal vi gøre. Jeg ved det ikke, nu må vi også snakke med dem. Nej, kom, vi skal. Hvad skal vi gøre, Pio? Nej. Bo, vi går på dig! Nej. Ved du hvad, jeg tror, vi bliver næsten nødt til at gøre? Vi bliver næsten nødt til at overgive os. Hvad fanden skal vi gøre? De har 4 biler. Hold, så er det Bo. Nej, Per, du gør det ikke. Per, kom tilbage. Kom nu, Bo! Du skal ikke gå derind. Bo, kom! Nu, hvor vi ikke kan bo. Bo! Hvad fanden skal vi gøre? Bo! Vi skal snakke med dem. Kom så. Ja. Goddag, de her. Ja, goddag. Hej. Peder og Bo fra politiet, og vi er de eneste. Ja, vi er kommet her for at tale med jer. Er I de eneste? Ja, vi er de eneste. Så vi vil høre, om det er mulighed for at spille fair på en eller anden måde. Okay, ved du hvad, jeg kommer lige ud. Jeg stoler på, at du ikke får... Vi gør ingenting. Hvad fanden tror du, I skulle da flere end os, tror I? Vi gerne vil dø i der. Okay, lad os lige prøve at snakke om noget her, ikke? Ja. Gutter, bare tag Hvor mange er I jeg derinde? får at vide her, at det her det er de eneste 2 betjente, der er. Så jeg prøver lige at finde ud af noget fair for os alle her. betjente. Det er elev og politibetjent, tak. Det er elev og politibetjent, skulle jeg sige. Så ja, jeg prøver lige at forhandle noget fair ud med dem her. Jeg kan mærke, det bliver måske lidt unfair, hvis vi tager 3 biler mod 1, ikke? Ja. Hvor mange er I derinde? Ellers... Vi kan godt sige, at... Okay, ved du hvad, jeg kan gå med til... I hvert fald min idé, jeg kan lige prøve at høre drengene også. Ja, selvfølgelig. Men at alt vi får i banken, ligger vi i en bil, og så er det den bil, I får lov til at jagte. Det tænker jeg, det lyder det ikke fair? Jo, men vi har også bare et problem, fordi hvad skal vi gøre med gidslerne? Okay, men jeg tror, jeg ved at en af dem... vi skal Okay. trække os lige og evaluere her. Jamen, Vi skal også en lige- af kisterne har en kniv på sig. Hvis det er, så tager jeg den for ham til at tage hans slips af, tager hende den anden slips af, giver ham kniven tilbage, så kan de selv finde hjem. Ja. Vi evaluerer lige. Vi skal også lige evaluere lige et Jeg øjeblik. ringer lige tilbage til Ja. dig. Vi kommer tilbage en gang. Vi skal lige evaluere. Hvad fuck gør vi? Ja, fuck, som jeg vil kalde det. Ja, vi er... Prøv at vi blev outplayet før, og nu bliver vi kraftigt med outplayet igen. Ja, det her det er jo ikke engang afblik, det er jo bare mos. De moser og sne i gulvet og skier Ja. på os og kramper os. Vi kan ikke gøre noget her. Ja, det gør de, og jeg er faktisk fri om 45 minutter, så det er sådan lidt... Jamen for helvede. Jeg Jeg har en idé. Ja, kom med. Jeg har en idé. Vi beder dem om, at de må placere hele lortet på en af dem. Og så skal vi gætte på, hvem der har det. Og ham vi peger, han skal med os. Ja, det er for satan. Det er en god idé. Okay. Jo. Ja, det gør vi. Det er planen. Ja, vi laver elle, balle. Lige præcis, det gør vi. Ja. Hvis de ikke går med til den, så lader vi med bare køre, tror jeg. Ja, så kan vi bare køre. Ja. Godt. Okay, Jeg ved godt, vi kun er 2, og vi håber lidt på, at vi kan føre den her igennem. Det er og vi holder vores ord på, at det vi kommer til at ske. Hvor mange røver er I? 5. I er 5. Okay. Så bliver det lidt svært for os, Bo, men jeg synes stadig, vi skal gå med gameplanen. Okay. Okay. Gameplanen er, at I får lov til at gå ind bagved, alle 5. Så får I lov til at lægge alle jeres ting på en af jer. Ja. Og så må vi udpege, hvem af jer vi skal have med os, som vi kommer til at anholde for bankrøveri. Og hvis vi så får ham med alle tingene, så får vi jackpot. Og hvis I får tingene med derfra, så får I jackpot. Så det er sådan en Ja, vi har 20% chance. Så peger I på en. Ja, og så han skal overgive sig og gå med os. Jeg kan lide det, Okay, 2 Er det det, vi gør? Jeg skal lige... Ja, det er fint. Det er fint. Ja, Leon. Okay,
Det er det eneste, vi gør. Det er det eneste, vi hører. Så de er 100% med, de skal bare spille smart. Men det eneste krav, det er, at der er kun én, der må have tingene på sig. De må ikke placere det ud. Jeg tror faktisk hellere, jeg vil have Martin i den her situation. Jeg tror sgu, jeg faktisk godt. Ja. Og det er vildt at sagt, når han ser med SSP, Søren. Altså personen, som... Hvis nu I fanger ham med alle tingene, ikke? Men vi kommer ikke til at fange ham. Han skal overgive sig med det samme, ham vi vælger. Ja, hvis nu I vælger ham med alle tingene. Ja. Så tager I tingene. Bliver han så også anholdt og alt det der? Ja, det gør han. Okay, hvis nu I... Lad os sige, I peger på mig, og jeg ikke har en skid på mig, bliver jeg så anholdt alligevel? Du bliver anholdt, og de andre, de må gå med alle deres ting. Nå. Okay. Færdig. Jeg siger det. Ja. Ej, jeg bliver nødt til lige at kigge. Det kan ikke passe. Jo, det kan jeg godt passe. Altså, der er 80% chance på, at de vinder, og 20% på, at vi vinder. Ja, og jeg tror faktisk, det er gode også, i forhold til, hvad vi står herinde. Ja. Altså, de skal bare spille smart. De skal bare lave en plan. Så må de syge os. De må gøre lige, hvad de vil. Vi skal bare have en med. Fuldstændig. Altså, de kan gøre lige, hvad de vil. Ja, det er en af Melisas venner, hende der med det penge. Nej, det tror jeg ikke. Nå, okay. Vi kan ikke ringe Søren på, vi klarer den her chat. Det er en for den lokale bodega, du ved. Vi går lige ud bagved. hej. Vi tager kisterne med. Så, Ja, selvfølgelig. lad mig prøve dem dumt. Vi gør sgu ikke noget dumt. Prøv igen. Altså, I har 80% chance for at komme væk med hele lortet. Ja, det er rigtigt. Vi går ud og fordeler tingene ud. Så Okay. Tillykke, sgu Bo. Hvordan fanden gjorde du det, Peter? Bo, det er fordi, jeg er professionel, Bo. Det er sat med godt gået, det der. Det Jeg næsten, er hvis vi- professionel. Jamen, det er jo næsten sådan noget, man får en ko ud af landet for. Ja, det tror jeg også. Helt gratis. Okay, men Bo, nu skal du fucking til at tænke på. Jamen, ja, det knurrer helt derom. Det Ja. knirker hedder. Ikke Altså- knurrer, jeg har ikke en kat i hovedet. Det knurrer. Ej, for helvede, det knirker. Ja, nu skal vi fucking til at tænke os om. Og jeg tænker også lige, at vi får lov til at stille et par spørgsmål. Vi skal lave noget psykisk spil på, du går hen til dem og siger, at der har alle tingene. Ja. Vi er nødt til at... Det kan godt være, jeg laver... Lave hunden også, lige ned i luften. Er dig, der har alle pengene, eller hvad? Ja, Ja, er det det? okay. Nej, det bliver måske lidt voldsomt. Ja, Det tror jeg bare, de Måske bare gå hen på dem, og så stå foran dem sådan... Ja, og så lige... Ja. Nå, er det dig, der har alle tingene, hva'? Prøv mig. Ja, men det bliver noget ydespil, altså det her. Ja, nu, jeg kan mærke... Ja, det bedste havde jeg også tænkt mig. Og så tager jeg dem lige om lillefingeren, som jeg kalder... Forestil dig, dig og Melissa, og jeg er Melissa her i situationen. Ja. Fuldstændig snor rundt om. Ja. Ja. Ved du, hvad jeg tror, jeg laver? Ja. Jeg tror, jeg laver en dansketest på en af dem også. Ja, det gør vi. Du starter, og så kører jeg bagefter. Okay, men vi kan også skifte sådan en Ja, okay. til mig, en til dig. Ja. Så. Okay. Ej, de satte mig godt i gang derude lige nu, Per. Ja, altså, det eneste, jeg mistænker lidt, det er, at de måske blander tingene ud. Det skal være på en. Altså, vi skal have en chance på at få jackpot på den her. Det er det, altså, det er jo det. Men på den anden side, vi bliver også nødt til bare at være glade for, hvad vi får. Ja, lige præcis. Så vi kan ikke rigtig sådan sige, ej, det giver vi ikke med til. Nej. Så ruller de os bare. Ja. Så står vi der uden nogen på tjenestepistol eller noget som helst på den samme stripstand. Og så kommer Så bliver ikke... vi sat med ikke populære derhjemme. Nej, det gør vi sgu ikke. Kom så, Bo. Jeg tror på dig, Bo. Ja, men jeg har en masse gode spørgsmål op i ærmet. Jeg kommer 100% til at vurdere ud for deres svar på Ja, dem. nu kommer de. Oh shit, det er Men in Black det der. Og vi har lige hurtigt en ting. Er vi enige om, at en af jer har hele lortet? En af os har alt. Okay, så kommer lige ud på en række her, fordi at vi kommer lige til at... Bo her skal lige lave en test på jer. Ja, Og vi gør ikke noget dumt, det lover vi. Vi har også ord på, at vi gør ikke noget dumt. Bo, du starter, kom. Okay, jeg starter Men det var ikke en del af aftalen der. Jo, vi skal lige krydsforhøre lidt. Okay. Det danske flag, hvordan vil du beskrive det? Det hvad? Det danske flag, hvordan er det lavet? Ingen kommentar. Godt svar. I er Næste. nødt til lige at svare. Nej, Bo, det er godt svar. Næste, kom. Fair nok, Spørg næste. fair nok. Vil du helst spise en pik, der smager af kage, eller spise en kage, der smager af pik? Selvfølgelig er det bare for det spørgsmål. Jeg vil nok spise en pik, der smager af kage. Okay. Jeg håber, du noterer det om, Per. Ja, jeg noterer. Jeg går også tænke over, hvem vi tager. Okay. Dig. Det er den helt klassiske her. Du er 5 cm op i din mor. Din far han er 5 cm op i dig. Hvordan kommer du ud af situationen? Og vælger at tage livet af mig selv. Okay. Fair nok. Så har vi dig. Vil du have 10 gram presset bums eller 15 ton el? Hold da kæft. Ja. Jeg tager sgu negle. Okay, interessant. Hov med røvhul, mand. Nå, så har vi dig her til sidst, ikke? Vil du helst have
at dine nipples var på størrelse med en pik, eller at din pik var på størrelse med dine nipples? Ja. Det kunne størrelse med nipples. Ingen forandring. Shit, Bo. Okay. Ja, jeg håber, du har taget gode noter her, Pia. Okay. Så er det min tur nu. Prøv at stille du her. Okay. Sig, jeg har alle tingene. Det bliver den jo ikke mindre af, så det er fint. Nå, hvad så? Herovre. Jeg har alle tingene. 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 Kom, sidste. Jeg har alle tingene. Den er svær. Den er fuck svær, Bo. Ja, Okay, vi kan også tage den helt klassiske. Okay. Kender I... nej, jeg tænker, at vi starter herovre med... You are... Så fortsætter I. Kom. Du starter herovre, syng. Kom. Han kan den ikke. Nå, kan han I ikke. know my bitches can't play me. I know my... Ja, okay, næste. Det er jo kun sådan noget gangster. You are my fire. Ja, næste. The one desire. Og næste. Ja, der står jeg. Jeg kan den ikke. Believe. Yes. Believe. When I say Og så Vals. I want it down. Sådan, mand. Godt. Okay. Nå, mig og Bo, Team. vi skal vurdere nu. Kom, Bo. Ja. Bo, hvem tror du? Altså, jeg kan mærke, man kilder lidt på ham nummer 1 der. Ja, altså, jeg er også dem. Imellem dig og mig, ikke også? Altså, vi kunne også gå efter det taktiske, og så tage med en taske. Der er 2, der har taske på. Jeg tror, det er en faker. Jeg tror også, det er en faker. Så nummer 4 og 5 er udelukket. Ja. Man har ikke motorcykelhjelm på, hvis man... Nej. Det var... De har byttet rundt, Bo. Nej, ham der den ene, det er kraftedeme ham der med de der bøffer om hovedet, og ham vi lige har taget dernede i den Men er det det? ikke det? Ham ude til højre. Jo, det er ikke ham så. Er det ikke det? Det er ikke ham. Nej, fuck nu er de byttet rum. Jeg tror, Ja. det er Bøllebob derinde med bøllehat. Okay, så hvem vil du gerne have dem? Ja, nej, men kommer det til at gå ud om en evaluering, hvis jeg gætter forkert her? Nej, vi kan også bare tage en terning, og så bare lade fuld terning bestemt. Kasten, alt det der prep, vi laver, det er ikke skidt. Vi er så forvirret, drenge, det skal I bare lige vide. Vi er så forvirret. Så vi går, og nu, det er stående nu. Og så lader vi terningen bestemme. Terningen? Nej. Det var bare, der skal ham, vi gik med. Nej, i midten. Du bliver her. I 4. Er med. Væk med. Ja. Okay. Sikker af. Ses. Nej, hey. Tak for lejen. Hey. Det gør du ikke. Vindmølle. Nej, det er ikke fair, gutter. Hey. Gutter. Vi betaler din bøde. Tag den. Vi er søde. Tak for det. Godt. Eller har Jeg kom- vi til Gisland? Ja, jeg smider mig lige ned i bilen. Kom med mig, min ven. Men vent lige med at vise jer. Ja, det gør vi også. Kom her. Kom med mig. Og jeg vil faktisk sige til dig, at det var faktisk dig, vi ville gå med. Også selvom terningen bestemte. Jeg vidste det. Jeg sagde det til dem. Nå, vi venter lige. Vi vil godt vente med at afgøre dens team her. Bare hvis jeg var. Nej, vent lige. Vi venter lige lidt. Vi skal spille ind ned på stationen. Ja, bare jo. Der går lige. Vi skal lige have Gisland og Fri, så kommer vi. Ja. Det håber jeg ikke, han gjorde. Jeg håber, at de er fucking ærlige. Er I okay, venner? Det lykkedes os desværre ikke at lure, hvem det var, der havde alle 20-kostene. Vi valgte dem forkerte, og derfor fik 20'erne lov til at stikke af med det hele. Senere får vi så fortalt, at det var ham, vi stod og forhandlede med i starten, der havde fået hele lortet på sig. Husk at like og subscribe, og bliv på min Twitch for at følge med. Hej.